Inklusion i skolen er en fordel for rigtig mange børn, men det kan også være svært. Så hvorfor er det vigtigt at inkludere? Elever, forældre, lærere og forskere fortæller her om deres erfaringer. Forskellighed har den fordel, at det i en globaliseret verden bidrager til børnenes udvikling af tolerance, af accept, af forståelse af, at man er forskellige, og vi er forskellige rundt omkring på kloden, og vi er forskellige mennesker også i vores samfund. Jamen, inklusion, det er jo, at vi skal kunne rumme de der. Ja, og det betyder jo så, at man er nødt til at tage nogle hensyn til at indrette sig undervisning efter. Altså, det er klart. Det er sådan, det er bare. Efter min oprindelige opfattelse, så er udfordret eller forskellige børn jo en gave til et socialt fællesskab, for det man finder ud af variationen i det at være mennesker. Der skal være en bred variation af børn med forskellige udfordringer, og det vi så kalder normale børn, som jo aldrig nogensinde er helt normale. Alle børn har jo nogle skævheder, så vi er jo i et eller andet omfang alle handicappede for vores herre. Astrid Lorentzen er født med et voldsomt fysisk handicap, men hun er fagligt dygtig. Astrid viser, hvad det kan betyde at være inkluderet lige fra skolestart. Godt tænkt, Astrid. Astrid hjælper tit andre elever fagligt, selvom hun skal bruge en øjenstyret computer for at tale. Det er med til at give hende en plads i klassen. Astrid, hun er intelligent og meget sød, og så har hun også så har hun sådan meget tendens til at grine af mange af de ting, jeg siger. Jeg hedder Morsad. Jeg kommer fra Afghanistan. Første gang, jeg kom her i dybskolen, altså i 9. B, så jeg har set Astrid. Altså, jeg tror, okay, hvordan kan Astrid snakke? Altså, men når jeg ser hende, altså, når jeg spørger hende nogle spørgsmål, så svarer hun bare med sin maskine, computeren. Men hun er også sådan rigtig hjælpsom, så hun hjælper mig altid, når jeg bruger hjælp og når nogle spørgsmål, så hjælper hun altid min smil. Astrid har fået ud af det, at hun er for lov at blive udfordret intellektuelt, fordi det er det, hun kan. Hun har jo et voldsomt fysisk handicap, men hun har ikke noget intellektuelt handicap. Og det er det, vi har set fra dag et af, og derfor har vi tænkt, det er der, hun skal fodre os. Og det har hun så fået, kvæg hun har fået lov til at være. Først hed det jo integreret i folkeskolen, og nu hedder det så inkluderet. Medierne har fortalt om problemer, og for nogle forældre er der bekymring for, om inklusion kan gå ud over deres barn. Forældre til børn med særlige behov vil sikre, at de får tilstrækkelig støtte, og forældre til børn uden særlige behov vil gerne undgå, at der opstår problemer i klassen. Forsker Tine Basse Fisker ser inklusionen som udtryk for et endnu dybere behov for god undervisning for alle. Det er selvfølgelig et reelt problem, hvis man i klassen har et barn, der er udadreagerende. Hvis der er et barn, der slår de andre eller noget den stil, så de andre børn bliver bange. Det skal man jo selvfølgelig ikke have. Men når det er sagt, så tænker jeg, at en af de kerneproblematikker i inklusionsarbejdet ligger i at forstå, at et udadreagerende barn i virkeligheden kan være et symptom. Et barn, der falder ud af fællesskabet, kan være et symptom på klassens trivsel i det hele taget. Der ser vi, at børn falder ud af klasserne, og det bliver børnene, der bliver peget på som problemet, frem for at man ser på, at børnene måske falder ud af fællesskabet, fordi der er noget i klassen, der ikke fungerer. Og hvis det her barn falder ud af fællesskabet, så vil der helt sikkert være en håndfuld andre børn, der også mistrives i den klasse. Tror du, at der er gået noget fra de andre børn ved, at Astrid har været i klassen? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Jeg tror tværtimod, så har de lært så meget andet, som er rigtig godt.